Ja. Og vil du selv sige, hvem det er, du skal have lov at møde? Dejlig, hans bilgård. Han får lade mad. Det gør du. Nej, men han er sådan en dejlig væsen. Og så har han en humoristisk tilgængelighed til det hele. Jamen, det, så jeg synes, sådan, han har det dejlige smil, som mange danskere har glemt. Men det skal du næsten ikke sige til mig, jeg skal næsten sige til Hans. Tak for det, Hans. Tak for dejlige oplevelser. Jamen selv tak. Sat med dejlig, når man åbner for fjernsynet, ser dig. Jamen, jeg holder mad af dig, det må jeg sige. Jamen, det er jeg glad for at høre. Det varmer altid, når der er folk, der er begejstrede. Nu har jeg jo en dejlig datter, Iben. Hun er meget vild med dig. Men jeg er lidt på fornemmelsen, det ikke kunne være noget for dig. Nej, fordi udover at du siger, at jeg er humoristisk, så er jeg også humoristisk. Ja, det er det. Det er det særdens ved, Hans. Men nu det holder lige mig der af den grund. Det skal ikke være det der. Ja, det men jeg har jo dejlig i dem, og jeg tror, I er jævnaldrende. Jeg tror egentlig, I kunne finde ud af noget. Er hun også sidst i 20'erne, eller hvad? Ja. Nej, hun er 42. Er han sidst i 20'erne? Ja, Hans, han er meget ung. Er du så ung, Hans? Ja, men det har jeg været en 13-14 år, så... Nå, han driver gæk. Nej, der kommer de igen, den dejlige humoristiske tilgang til livet. Hva? Nej, hvor er dejligt at stå med dig her. Ja. Og så ser jeg det her fem. Alle de her femte. Hvad hedder den med fem? Ja, giv mig fem. Giv mig fem! Ja, for helvede, hvor er det godt. Hva? Ja. Hvor mange procent af danskerne tror du, kan hoppe baglæns gennem en rude? Det er ikke så, man spurgte dem det. Men det er 98%, du. De kan, hvis de vil. Men de gør det ikke. Nej, sådan er vi jo. Sådan er vi så forskellige. Peter, må jeg lige spørge dig om noget? Jeg synes næsten, du har vist mig så mange gange. Vil du ikke lige vise Hans selv den fantastiske Hans Pilgaard-parodi, du kan jo, lave? Jo, for helvede. Hva? Ja. Skal du have en, Hans? Han skal have den, ja. Velkommen her i studiet til God Aften Danmark. Det er Hans Pilgaard. Hva? Ja, den ligger tæt op ad dig. Hva? Ja, ja. Der bliver de mange gange. Der er mange, der har sagt, hold kæft, du laver en god Hans Pilgaard. Ja, det er meget, meget. Det er rørende. Det. Ja, sådan er det. Ja, det er rørende. Det er dejligt at se dig, Hans. Jeg holder med dig, og det gør jeg godt nok. Jamen, tak og hils Iben. Ja, det skal vi godt ved. Ja. Tak for det, Hans. Tak for det, Hans. Ja, tak for det.